Undskyld mig, jeg ikke vil spørge om noget. Det var, fordi min bil er gået i stykker. Jeg har altid mødt hinanden. Nå, er han her fra byen, eller? Han hedder Andrea. Andreas? Andrea. Hej. Er det ikke her, Liv bor? Jo. Liv? Hende Fissen står derude og spørger efter dig. Fissen. Andrea er en meget speciel pige. Det er dig, der bor nede i plantagen. Meget godt scoret. Du skal mime noget, jo. Det gør jeg. Jeg skal godt selv vælge sin familie. Ja, men det er ikke det samme. Og jeres mor vil gerne have nogle børnebørn. Jeg kan bare ikke se mig selv i den regnbuefantasi. Jeg tror ligesom, det er lidt mere end det. At din lille kernefamilie er gået i stykker på grund af mig. Men jeg vil gerne være en familie. Det er vi jo også. Så vil jeg lade dig vokse vildt. Ligesom naturen vil gøre det. For man kan ikke eje hinanden. Kun naturen ejer os. So when you're giving it